Gotham Knights. Jeg vil sige, at det her spil havde jeg glædet mig enormt meget til. Det virkede som et spil, man kunne game med vennerne i en fuld co-op-kampagne. Det kræver selvfølgelig også, at ens venner har råd til spillet, så man har nogen at spille med. You want to make yourself scarce. My backup's coming. De fleste sammenligner Gotham Knights med de tidligere spil fra Batman-trilogien. Dem nåede jeg aldrig at få prøvet, så mit indtryk er ikke farvet af forventninger og sammenligninger mellem de her spil. Mit første indtryk er en ret levende by. Gotham er flot lavet. Det føles levende at bevæge sig rundt i, og jeg var ofte fascineret af hele byen omkring mig. Mange kommenterede på, hvem du faktisk spillede som. Nogle takker dig, fordi du er en helt, mens andre helt ser dig låst inde. Units requested by Dylan and Coventry. We have lost contact with the transport vehicle. Respond with due caution. Det er jo generelt fedt at udforske og løbe rundt i den store Gotham City. Man har 4 karakterer at vælge mellem, alle med meget unikke personligheder. Og spillet formår også at lave en mellemsekvens, der er unik for hver af de her karakterer. Så teoretisk set vil man kunne spille det igennem 4 gange og få en anderledes oplevelse. Kampsystemet oplevede jeg som simpelt, men alligevel svær at mestre. Jeg ved dog ikke, om jeg spillede karaktererne for overfladisk, eller om jeg ikke udnyttede dem godt nok. De havde hver deres gameplay charme, men kampsystemet var stadig så simpelt, så jeg aldrig følte, at jeg havde brug for at udforske deres specielle spilstile særlig meget. Ofte føltes som om, at kampene var halvautomatisk, så længe jeg bare trykkede på slå-knappen og pegede i den rigtige retning. Styringen føltes dog generelt klodset og uresponsivt. Det var ofte frustrerende at forsøge at ramme det rigtige spot, når man skulle interagere med en funktion eller lignende, eller når du skulle bevæge dig rundt forbi et objekt eller hjørne, så sad man lige fast. Belfry, I'm inside Star Labs. I'll let you know what I find. Historien var spændende, så længe den nu varede. Jeg er ikke så meget at sige derom. Jeg var ganske tilfreds. Men jeg skulle hele tiden holde øje med mine arme og min våben osv., at de var opgraderet, så man havde tilsvarende power level. Det var rimelig let at få materialer dertil, bare ved at kæmpe mod fjender og så crafte bedre udstyr. Dog hvis du døde, mistede man alt, man havde samlet, til stor frustration, hvis man havde løbet rundt en hel time eller mere, uden at ramme et save point. Jeg ville rigtig gerne have brugt meget mere tid i Gotham Knights. Men ofte kunne jeg kun spille en halv eller hel time ad gangen, før spillet crashede, lukkede ned ud af det blå, ikke noget med det gik i stå, bare puff, luk, sluk. Selv efter en større opdatering her for nylig, så lukkede spillet stadig ned ud af det blå. You're not too banged up this time, Master Jason. Det var lidt svært at investere mig i spillet, når det lukkede ned, og jeg måtte tage de samme missioner igen og igen og samle alle materialer en gang mere. Man mister lidt glæden med at spille spil, når man skal gentage de ting, man allerede har gjort. At grinde efter materialer er mindre frustrerende. For uden hovedhistorien var der nok af ting at give sig til. Men det var typisk det samme i ny indpakning, som man allerede havde lavet et tidspunkt i løbet af hovedmissionen. Jeg kan godt se potentialet i Gotham Knights. Nogle steder virker det som om, at det er lavet til 2 eller flere spillere, og det er klart sjovest at sidde med vennerne og redde Gotham City. Jeg har bestemt brugt mere tid i det, når det er, at det er blevet lidt mere stabilt, og når jeg har en ven eller 2 at game det med. Where do you need to be, Harvey? You don't...